Så utilvæs. Nej. Hej, Eva. Nej. Hej, Eva. Nej, Aaron, go back. Aaron, go back. Go back, go back. Jeg går ikke væk, Eva. Eva, du er fanget her. Og Eva, vi er godt gang i Okay, jeg græder og slår dig lige om lidt. Jeg hopper over. Gå nu bare væk, Aaron. Eva, tys. Aaron, au. Eva, jeg hopper hårdere. Okay. Godt. Læg helt stille. Ja. Armene op. Hvorfor? Armene op. Nej, jeg vil ikke. Eva. Hop, så hop. Bare ødelæg min livmor. Ja, det gør jeg nu. Eva, armene op. Armene op over hovedet. Okay. Læg dem oven på hovedet. Ja. Omvendt. Håndfladen nedad. Godt. Hvad sker der så? Sådan der. Fint. Hvad sker der så? Ja. Nej! Okay, okay. Eva, Så gør er det! Nej, Aaron, jeg vil ikke. Au, Lasse, vil du ikke Eva. hjælpe mig? Lasse! Eva, gør som jeg siger. Lasse! Lasse, hjælp mig! Ved du ikke nok? Lasse, jeg skal ind til 2. Stop og filmer. Lasse, lad være med at Fuck filme. dig.